Jeg hedder Flemming Gravesen, og jeg er 3D-printkonsulent hos Damvi. Damvi er en 3D-print-serviceudbyder. Vi leverer 3D-print til rigtig mange danske industrivirksomheder, som står for deres egen udvikling og design. Damvi har fået hjælp i et MADE-demonstrationsprojekt til at teste, hvordan de kan lave en metalbelægning uden på deres 3D-print-vinyler. Hvis de lykkes med at lægge en metalbelægning udenpå, så vil de kunne gøre noget helt unikt, både ved hastigheden, hvor man kan lave nye produktioner, masser af nye applikationer og produkter direkte ind i industrien. Så det vil i den grad være en banebrydende opfindelse, de gør her. De har samarbejdet med Force, og det hele startede faktisk på et Made Open Lab. Der så de Carsten stå og arbejde med nogle forskellige metalbelægninger og tænkte, det kunne måske være noget, som var løsningen på den idé, de havde gået og tumlet med igennem noget tid. Så i det her Made-demonstrationsprojekt, der har en her super innovative 3D-printvirksomhed, som Damvi er, slået sig sammen med Force og blev ved med at udforske, hvordan de kunne komme videre af den her vej. Vi har printet noget 3D-printet nylon for vores SLS-maskine i forskellige geometrier. Og så har Force så prøvet at belægge og arbejde med at finde ud af, hvordan kombinationen af metalliske overflader skal være påført, sådan så det får den ønskede effekt på varmemodstanden. Det ville være en succes, hvis det var, at vi kunne gøre nylon varmebestandigt til op til 800 grader. Fordi det giver nogle applikationsmuligheder, som spænder meget, meget vidt. Udfordringen består jo sådan set i, at det her plastikmateriale, det smelter jo ret tidligt, og den metal, der skal lægges på, den er altså op til 2500 grader varm. Så det i sig selv er jo selvmodsigende, og burde egentlig ikke kunne lade sig gøre, men det lykkes. Toplaget, som jo er en zirconiumoxid, som er en keramisk belægning, den skal have en meget, meget, meget høj temperatur, og kan i og for sig kun komme på én bestemt måde, og det er via en plasmaflamme. Så var det jo netop, at vi skulle prøve at lægge noget imellem, som zirconium kunne binde på. Så prøvede vi en zink aluminium, og det viste sig så at være den umiddelbart bedste løsning til et mellemlag. Projektet viser, at det kan faktisk godt lade sig gøre. Vi kan godt metalbelægge 3D-printet nylon, så det har en temperaturbestandighed, der er væsentligt forbedret ud fra den normale temperaturbestandighed på nylon. Så på den punkt, så er vi kommet et rigtig godt langt stykke. Der er stadigvæk et stykke vej nu, og det er noget, vi kommer til at arbejde videre på.